Hej, jeg hedder Conny Øndal, og jeg har lavet denne her DVD for, at du kan træne sensuel dans i din egen stue. Udover at være en fantastisk træning, hvor du får bevæget alle dine muskler, så giver sensuel dans dig også en følelse af at være kvinde med stort K. Det er befriende for os, når vi kommer ud af hovedet og ned i kroppen. Vi kvinder har ofte så travlt med at styre vores liv, vores job, vores hjem og vores børn, at vi glemmer at være i vores feminine essens. I det øjeblik, at vi igen kommer i kontakt med vores sensuelle energi, så blomstrer vi op som kvinder. Vi får et større selvværd, og vi får mere overskud. Ved at træne til den her DVD, kan du lære at bevæge dig blødt og sensuelt. Både igennem de lækre, bølgende bevægelser og koreografien, men også igennem den frie dans, som handler om at slippe dig selv løs og bare forsvinde ind i musikken og den sensuelle energi. Måske føler du, at det er lidt svært i starten. Det er helt normalt. Du vil opdage, at efter et par gange, så bliver det nemmere og nemmere. Du vil finde din egen stil, som passer til dig og din personlighed. Uanset hvilken alder eller størrelse du har, så vil du kunne få fuldt udbytte af sensuel dans. Og du vil blive bedre til at hvile i dig selv. Og husk, når du føler dig lækker, så vil du også være mere powerful og have mere selvtillid. DVD'en er bygget op således, at vi starter med en opvarmning af kroppen, efterfulgt af nogle øvelser på gulvet. Derefter viser jeg dig to forskellige koreografier. En med og en uden stol. Jeg har lavet det således, at du kan gentage sekvenserne ved at spole tilbage, som du har lyst til. På den måde kan du lære bevægelserne i dit eget tempo. Jeg har også lavet en detaljeret gennemgang af opvarmningen, så den bliver nemmere at lære. Nogle gange kan det som sagt godt virke lidt svært i starten. Men hvis du bliver ved med at øve dig, så vil din krop til sidst blødes op, og du kan virkelig nyde dansen. Når du først har lært alle trinene, så vil du værdsætte det lidt hurtigere tempo, opvarmningen kører i. På den måde kan DVD'en blive ved med at være din træningspartner. Flere af mine elever har fortalt mig, at de føler sig bedre tilpas. De har større frihed, og de føler sig mere feminine i deres bevægelser. Jeg håber, at du efter kort tids træning vil få de samme resultater. Uanset om du vælger at danse til den her DVD, eller måske noget af dit eget musik. Tag tid ud af kalenderen. Nyd dig selv og dansen. Rigtig god fornøjelse.